Nu! Skal det være begge to på én gang? Hvad er det, vi skal se, om det gør? Falder til bunds, eller hvad? Så bare put den anden i nu. Jeg tager tid. Nå. Man kan ikke se noget, der venter til det. Ej, det kan du godt, men det er fordi, det er det, der er blevet kommet i. Nej, jeg er med på den der. Skal det hele, der skal ned i? Er det også de der små der? Ja, det tror jeg. Ej, nu har du lige fået vand. Hvad har du aldrig stille? Ja, så trykker jeg det. Kun filmeforsøg. Jeg tror selv ikke, at det er... Det finder vi ud af. I det yderste rum. De har med vores film. Ja. Vil du selv tjekke? Nedtækningsstation. Skal vi gøre det om igen? Ja, fordi at bøssebus sluttede uventet. Så siger de, at jeg skal stoppe, ikke? Det er bare noget, jeg faldt med. Jeg tror ikke, du behøver. Du har en større skærm, så det har du ikke stoppe på. Og det rører, og så bare Ellers skal bare lige... Ellers så på det. Jeg ved ikke. Jeg tror, det er andet, er det ikke det? Kan du have det der ikke nede? Det tror jeg. Hallo? Er det der ikke nede? Det tror jeg til det. Det tror jeg også, ja. Er det nede nu? Kan man se det? Så filmer jeg i stedet. Okay, vi siger 2,5 minutter. Ja, 2,5 minutter, det var det. Det er der mangler stadig. Det er det, hun ved. Det er ikke noget... Nej, nej. Det er den, der Jeg kan finde noget tidtager. Er det en rapport, vi skal lave her? Jeg glæder mig lidt til at få den næste fysikrapport tilbage, faktisk. Det skal være koldt. Jeg synes, jeg har gjort det fint nok. Så meget godt. Jeg synes bare, det var lidt svært nu af det. Det er noget, der Det er kun 3 af det sidste, der er der. Jeg har kun godt stå på her. Christer, hvor meget er det, der skal ned? Christer, er det der kommet helt ned? Jeg tror ikke, I kan se den er kommet helt ned, fordi det er så småt i forhold. Så det kan I godt sige. Er det færdigt? Stop! Skal jeg stoppe filmen?